Grønne misundelse. Grønne misundelse. Ja, lige præcis. Grønne misundelse. Så vi starter bare? Ja. Så skal jeg bare lave introen, eller? Nej, ingen. Bare vi. Så er det bare. Spiller bare, vi har det. Så sætter jeg alle de der ting op, hvor man skal, hvor der kommer lige pludselig en hånd flyvende ind, og så trykker den på en like-knap, og så flyver den ud igen. Ja. Og så står der, nede i bunden, så står der green screen. Ja, lad os spille. Rul dig. Nu bliver det spændende, hvordan de her kommer til at fungere. It's your turn. I dag skal vi ikke teste. Vi skal ikke teste dig. Du fik absolut en stress. Your turn. Okay. Vi kan lige så godt droppe det. Christian, vil du også prøve at rulle, eller? Hvad? Hvad rulle inter? Sådan der. Spiller dig. Nå, 6-6. Okay. Altså, skal vi så slå igen os to, eller? Ja. Nej, vi får lov til at starte. There's no better time to play Monopoly than right now. Skip. Let's roll the dice. Nu ved jeg ikke, hvordan det her fungerer, når det er speed. Nej, det må vi jo se. Vi er færdige om 10 minutter. Jeg skipper også lige. Not good at all. Arh, jeg skylder 200. Christian er ny, han skal lige finde ud af, hvordan det her fungerer. Ja. I wish you luck. Okay, roll the dice. Tror du bare, vi kan bruge den samme billede som sidste gang? Ja, bruge den samme titel. Og så skriver vi Christian. Vi ruller dig. Christian, han er... Han snakker i robotsprog i dag, skal I bare lige vide. Han er Der er så med, hvordan er... Så skal du lige sige din... Hvad så røvhuller? Hvad så røvhuller? Oh, velkommen. Det er lidt bedre. Var det bedre? Ja, eller Dejs, du må gerne lige sige det. Det er dig, der skal slutte runden, Kasper. Kasper, det er stadig din tur. Det gør jeg godt. Jeg prøver også at trykke på den. Jeg kan skip min tur, hvis jeg har lyst til det. Nå. Ja, du kan bare trykke skip, så det er den lynhurtigt kommer ind. Det blev en 2'er og en 5'er. Yay, 7! Yay! Hent til Kasper! Din åndssvæk kanin. Let's see if chance is on your side. Jeg tager et kort. Og banks pay you at the line up. Jeg får 50 millioner, sådan jeg er mere rig nu. Oh my god. Jeg er mere rig. Hvad fik du egentlig, Kasper? Jeg kan komme ud af fængsel. Ah. Åh, det er mig, jeg skal undskylde. Jeg skal lige ind til min tur. Det skal man altså lige huske. Ja, vi skal lige... Ja, det klemmer jeg også. Men altså, der er jo ikke så meget gameplay sådan over. Jeg skal bare trykke på enter generelt. Det er det, man skal, folk. Nu er det lidt sjovt, nu laver jeg det til nok. Men jeg skal bare trykke... Hvad? Hvorfor gik du bare igennem, Mads? Det plejer man ikke at gøre. Gik igennem Mads? Du har købt en togstation! Skal jeg købe den, eller skal vi putte den på auktion? Vi gør... Du skal bare købe den, den er helt klart ikke købt. Nej, hvad laver du? Hvorfor gør du det? Vi skal se, hvad det er, hvor højt vi kan få den op. Jeg starter. Okay, se hvor højt vi er kommet op nu. Hov. Oh. Det der Nej. Hva? Det blev for meget? Se hvor meget den er værd ude i siden, i forhold til hvor meget den giver for den nu. Det var bare 10 millioner. I tager den meget, det er fint. Jeg skal sgu ikke have en otte. I kommer op på 450 dobbeltpris for en lortetog. Er det ikke glad? Det er virkelig et godt tog. Du får den. Yeah. Jeg er lige glad. Jeg vandt 50 millioner før, så jeg kunne bruge 400.000 på den. Du vandt ikke 50 millioner. Jeg synes, det er meget voldsomt. De 50 millioner, det er mange. Det er min nu, og du står på den, så du skal betale lige nu. Ellers får du bank. Nej, det er ikke min tur, det er Kaspers tur. Nu er... Det skal lige siges, her der kan man ikke... Man kan være flere end fire. Altså i forhold til business tur, hvor man kun kan være fire. Ja. Hvor mange kan man da have? Jeg ved faktisk ikke, hvad... Se, vi sejler afsted. Kasper, det var lige før, du var landet på min, jo. Det var lige aktion, Kasper. Nej! Man kunne lave sådan en rund, hvor det var aktion. Kun aktion. Man må kun tage det for aktion. Auktion. Ja, det er jo så... Skal man nok have lidt flere penge, for man kan gøre det? Nej, det handler bare om, at folk skal ikke give så meget. Altså, de skal ikke... Let's roll the dice.
Vi må lige teste på en tidspunkt, om vi kan få svaret. Elleve, jeg overhælder Kasper! Nogen behøver at... Okay, lander du på min? Nej, jeg flyver forbi din. Nå, jeg slår 11, du slår 9. Jeg smutter lige forbi dig, så kan vi være den næste! Du skal have community chest. Community chest, det er sådan. Nej, vil jeg klippe den? Ja, jeg faktisk gerne klippe den. Den eneste, så der ikke har købt for det, Mads. Ja, jamen, det kommer han til at beskrive. Sæt den på aktion! Jeg solgte den jo ikke, jeg gav muligheden for... Ja. Nej, 8! Lad os se, hvor livet fører mig hen. Og så har fremad. Eller i fængsel, så flyver jeg med det. Så har han noget bytte med dig, Christian. Sådan. You can buy this property. What do you want to do? Og velkommen til Christians datter i baggrunden. Ej! Nej, der er ikke nogen børn i baggrunden. Ja. Det er din kone, eller hvad? Hvad der lyd? Hun er syg. Vi skal være søde ved hende. Nej. Det er sjovt, hvis syg. Der er lige stemning og kvæler den. Nej, jeg tog den også! Nej, jeg vil have det tog, Kasper! Du må ikke købe den! 200! Det var da en god pris. Det synes jeg også. Det er så dumt. Your turn starts now. Jeg tror, at hvis vi kan få fyldt hele... Ja, dobbelt! Jeg forstår ikke den der speed-ting på det her... Det ved jeg heller ikke nu, for jeg så ikke, hvad det var for en, så jeg kan fortælle dig, hvad det var. Du slår den nok ikke til. Jeg ved det. Jo. Må jeg så slå igen? Ja. Will it be you? Du kan også sælge den. Sælg den lige efter, du har købt den. Det gjorde jeg til at starte med. Der må vi ikke op. Så solgte jeg købt, solgte og købt, solgte. Jeg må slå igen. Er det dobbelt? Nej, det er nope. Der må du bare min skib, mand. Det er ikke okay. Ja, yeah, jeg prøver at sende dit slagskib. Og så ryger jeg fri selv. Jeg prøver at sende dit slagskib. Ja, yep. Go to jail. Well, that was unexpected. Jo, det var... Jeg røg ikke. Go to jail. Så er jeg i fængsel. Yes. Husk at like for, at I også sidder i fængsel. Giv en like for, hvor Christian skal komme ud. Hvis I ser det her inde i fængslet, så smid like. Okay. Ah, nu går han i fængsel. Nå, gør det. Nej, det gør jeg ikke. Oh, er det community chest? Nej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Oh, jeg skal have de blå. Jeg vil have de blå. Jeg er blå. Are you interested in buying this property? Han sætter på auktion, Mads. Man kan være med på auktion, selvom man sidder i fængsel. Det synes jeg faktisk ikke, man ville kunne. Med, altså, hvis man er mere end to, så synes jeg ikke, man burde kunne være... Med selvom... Hvis mafien kan, så kan de også. Nej, det er ikke... Du kan få community chest. Det vil sige, det her det er den gode, for det meste i hvert fald. Det er der, hvor der kommer noget godt til en. Hey! Nå, 20, dejligt. 20 millioner, wow. Det er helt klart, million. Det der kommer til at... Er det 20 millioner, de bliver talt? Det er det. Jeg tror ikke, det er millioner. Er det ikke bare Monopoly-penge? Jeg vil også sige, det var millioner. Bare for at få det til at lyde endnu bedre, okay. Jeg har 21 millioner. 21 milliarder. 2100 milliarder. Eller 2100 millioner. 21 milliarder og 40 millioner. Eller, ja. Ej, så lander jeg på Kasper. Hey. Og så er du egentlig også Christian, eller? Du ja, selvfølgelig gør jeg det. Okay. Ej! Værsgo, så får du penge. Ja, tak. 14 millioner. Dejligt. Vi ruller dice. Jeg har lige fundet titlen til min video. Det er ja. Åh, så stjæler du bare min! Nej, du... Vi slår dice! Vi tæsker dice. Vi tæsker dice, ja. Jamen, jeg siger, vi ruller ham. Okay, vi ruller dice. Det er meget bedre. Kan I forestille dice, altså? Hvad fanden sker der for det her, mand? Jeg siger sgu da ikke min video, helt ærligt. Får du så ekstra penge, fordi du lander på den? Nå, du ved. Ja, jeg får kun 200. Jeg får ikke ekstra. Jeg tror, det er noget med runder og sådan. What? Der What? Kommer den. Hvad? Hvorfor fik jeg en mere? Er det fordi, for, at... Det runden skal gå hurtigere. No. Nej, ej, jeg er da ked af, at jeg kommer ud af fængsel, så. As long as you're visiting, you're not in trouble. Ej, Mads må besøge mig i fængsel. Jeg sagde han til ham. Kom. Nej. 3, 1, double! Hvorfor får vi bare double? Du lander på den sidste af dem.
Kasper. Så... ja, jeg tager bare den anden stund. Hold op, Kasper. Det var den der, som du virkelig købte sidste gang. Der købte den virkelig ud. Det er den sådan der, altså, den er god, hvis man kan få begge ting. Det er ikke men man rammer den bare, man rammer den bare aldrig. Mm. Nej, hvorfor er du der så, Kasper? Ja, du har lige ramt den jo. Ja, jeg ramte den, så ja, undskyld. 10 for... Trillebøger. 10 for... Trillebøger. Er det min? Nej, det er det ikke. Kom så. You have enough money to buy this. Hvor har jeg penge til at købe den? Det er da klar for. Jeg må ikke sige, at du har nok, men den siger du har, Kasper. Men det er mig, der har flest penge. Jeg elsker den stemme, han har. Let's roll the dice. Hey, lige rør ham på mig. Ah, det er vi ikke. Nå. Skal vi se, hvad får du? Hvad får du? Hvad får du? Hvad får du? Yeah, der er ikke nogen, der har den. Ja, ikke indtil videre. Og nu, de røde, de er gode. Sæt den på auktion. Den vil jeg virkelig gerne have. Ja, okay, jeg sætter den på auktion. Det var fuldstændig ret. Ej, jeg kom til at trykke forkert. Ej. Bare tryk kontrol, så sælger jeg den igen. Jeg har to af de røde nu. Det er de der gamerfingre. Man ved ikke lige, hvem trykker på. Jeg har to af de røde nu. Wow. Hvad? Mads, skaff den. Jeg ved ikke, hvad de andre gør. Nå, du får stadig dobbelt sammen den anden. Hvad sker der? Ej. Det er der ikke nogen, der har. Det er det, der er Kasper. Jeg kan godt lide penge. Tak for 14 millioner. Your turn starts now. Ja, så lidt. Jeg synes, det er millioner. Det lyder meget bedre. Åh, goddammit. Jeg troede, jeg kunne få dobbelt. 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 Oh no, den er der ikke nogen, der ejer den der. Give it to me. Eller er det Christian? Give it to me. Det er ikke min. Are you interested in buying this property? Okay, hvem er det så? Så er det Kaspers tur. Spændende. Jeg røg jo fængsel, efter jeg har været så langt omme her, så ja. Jo, nu skal jeg slå denne mærkelige tale. Kan du se, hvornår det er, du skal gøre det? Jamen, det skal man hele tiden, når Christian kommer ind til den også, så Jamen, jeg røger bare i fængsel igen hele tiden, som i år, så der kommer jeg aldrig forbi der. Nå, så skal jeg give penge til en dum minus. Ej, tak skal du have! Det er bare ikke okay. Yeah, jeg fik penge af Kasper, fordi han er så flink. Kun 14 millioner. Jeg er ikke flink, jeg er frisk! Your time has come. Fængsel igen! Ej, seriøst. Ej, det gør det. Okay. Jeg er tæt på. Hey, den er god. Waterwork. Ja tak, jeg vil gerne købe et vandværk. Den er for dårlig, altså. I want utility is own. Den er god, hvis man lander på den, men det skal ja. Aldrig. Hvis du ruller højt og lander på den, så er den god. Ja, præcis. Hvis man sådan ruller double 10 eller sådan noget. Okay, så bliver det min tur. Er I klar? Så ruller vi dice! Vi kan ikke bruge den hele tiden. Det var bare lidt dårligt. Så skal du lave en, hvor vi hvor han ligger lige i en smøg eller andet. Åh, du er tæt på, du har røgnet i fængsel. Nej, det er jeg ikke. Så er det god til. Vi tager altså... Okay, nej, den køber. Jeg skulle lige have sin tag før. Vi skal ikke tage den for dig. Nu har du to grønne. Han har to grønne nu, Kasper. Let's roll the dice. Ja, det er jo mig, der er bip grøn 8. Jeg ved ikke, hvad det er, der går på din tæerne. Ah. Oh my god, du lander på din egen. Snyd. Snyd. Åh nej, jeg skal give penge til mig selv. Ja, det vil jeg ikke. Okay, Christian. Det er jo lyn, det skal lige sige, det er jo den hurtigste spil Monopoly, der nogensinde er... Vi spiller 14 minutter, så det er kun en time, vi spiller. 8! Ja. Jeg lander på community, når det gør det. Hold op! Jeg lander på spørgsmålstegn! Jensen! Drawcard! Spending fine! Det er 15. Spending fine? Ej, Christian! Ja, undskyld. Du har, hvad er det for noget at reklamere på YouTube-kanal på, når du kører for hurtigt? Kæft, men jeg er så hurtigt. Gør man ikke? Du tegner ikke at køre kort eller bil. Hvad er det? Monopoly-manden! Yeah! Nej, what? This property is looking for a buyer. Hashtag auktion. Hvad, hvorfor... Hvorfor satte du den på auktion? Jeg tænkte, hvis I gerne vil byde ind. Vi kan ikke byde noget. Nå, det kan jeg godt.
Så tager vi en etter. Okay. Giv den nu til mig, kom nu. Giv den til Kasper. Nej, seriøst, det var Kasper, der lagde det der så meget oveni. Ved jeg ligger, jeg har masser af penge. Giv den til Kasper, giv den til Kasper, helt seriøst, giv den til ham. Hvorfor? Så giv den der. Ej, vi skal lige over det 200. Nej. Nå, jeg blev... What? Jeg stoppede bare, eller hvad? Jeg troede, jeg gav den. Sådan der. Ja, yeah, jeg vandt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg vandt. Men det var, fordi vi hvad var det, jeg fik? En dårlig bygning, som vi betalte sygt overpris. Nå, jeg troede, vi ville det. 250, hvis man lader på den, hvis du får en bygning op på. Det er fint. Der er nok nogen, der skal lande på den alligevel. Kom så. Monopoly, manden! Og dobbelt sekser. Og dobbelt sekser. Wow. Kom nu. Det lander jeg på. Du lander kraftigt på den sidste af dem. Oh! Fuck, hvor er du heldig, mand. Nej! Auktion! Oh my god, jeg fik dem på to runder! Ja, du er dygtig. Jeg vil godt lov til at sige, at det her er et fusket spiller. Jamen, jeg giver op med det samme. Vi er enige om, det var Kasper, der sagde, at vi skulle købe det, ikke også? Eller hvis du skulle spille det. Ja, det var Kasper, der sagde, at vi skulle spille det her. Vi hvor er I ikke... hen? Jeg kan ikke se, hvor jeg er hen. Nej, det er fordi, vi får holde nakken. Vi går bankerot, så det er fint nok. Skal vi ikke gå bankerot nu, så er det det korteste spil nogensinde. Vil du bruge alle dine fem, Kasper? Altså, indtil videre, så har jeg optaget i 16 minutter. Det er den perfekte længde til en video, så jeg kan godt give op nu. Jeg har aldrig materiale, jeg skal bruge til en video. Wow. That's crazy. Men jeg har slet ikke været en runde rundt endnu, så det er imponerende, det her. It's time to find out whether you have good luck. Ej, please sig, du skal betale os 100.000. Nå. Du får, ja, du får 100 millioner. 100 millioner! Well played. Godt, Kasper. Tak, vi har set. Kasper. Du kommer stort til at tabe. Ja, vi kommer til at tabe, det gør vi i hvert fald. Nej, fordi jeg tror ikke, I lander på dem. Og du kommer også på community chest. Hvorfor er I så... Altså, vi mødes bare her, det er sådan vores... vi mødes bare her. Det er bare vores sted. Nå, går I fik? Ja! Nå, heller jeg lige. Christian, du kører for hurtigt, og du røg i fængsel to gange. Hvorfor tror du, jeg røg i fængsel? Det er fordi, jeg kører for hurtigt. Nej, det er da imponerende, Christian. Det er jo, altså... Gå over til min YouTube-kanal. Det gør jeg ikke sådan noget. Christian, hvis du gerne vil bytte vores ting. Jeg har din sidste røde, hvis du gerne vil have den. Har jeg noget, Christian vil have? Nej, det har jeg. Nej, du har ikke noget spændende. Jo, du har to sidste af dem, det vil jeg gerne have. Jeg skal bare grøn. Åh, okay, Kasper, skal jeg betale dig nogle ting nu? Okay, dejligt. Nej, det skal jeg ikke. Jo, det skal jeg. Tal mig. Nå, det var Kasper. Det er mig. Tak. Jeg har egentlig ikke noget, jeg er interesseret i ved andre. Sådan lige umiddelbart. Jo, den orange fra Kasper egentlig. Så siger vi alt. Nu skal vi handle. Du har handle, ikke noget, handle, som jeg vil have, handle, jo. Handle. Du har intet, jeg vil have. millioner. Det lyder meget bedre, når man siger millioner, hvis det var 75 kroner. Jeg har da ingenting, som jeg gerne... Du har da ingenting, jeg gerne vil have. Hvad snakker jeg om? Der er selv, det er mig, der har den. Ja, det var dig, jeg sagde det. Jeg læste forkert. Beep. Super. Beep. Tag dig sammen. Det var mig, der sagde til... Det er mig, som der skal have. Ja. Okay. Hold op. 12. Nej, hvad? Mere. 14. Loot. Loot. Ej, det er ikke Pingu, det her, vel? Stopper du. Loot. Loot. Er det ikke loot? Fucking loot. I love okay, what you've done to the place. Kan lige... Det er den vindamme. Jeg skal ikke købe den vindamme. Du betaler dig simpelthen ud af fængsel. Det gider ikke bruge tid på det. Man kender godt typen, gør man ikke? Får du bussen? Du får bussen! Hvad fanden gør bussen? Det ved jeg ikke. Bussen! Du fik bussen! Fortnite! Fortnite bussen. Jeg kan selv vælge, hvor meget langt jeg vil rykke. Hva? Ja! Nej! Det er løgn! Tag de første spil, de er de bedste. De er altid de bedste. Jamen, jeg kan ikke huske, om der er nogen, der ejer dem. Det tror jeg ikke. Jeg tager træerne.
Det er nogen, der ejer den. Nej, bussen! Bussen! Du kan købe en lilla, så jeg skal lande på en lilla. Skal du lande på en lilla? Jeg skal lande på en lilla. Du skal lande på en lilla. Der er ikke nogen af jer, der har en lilla. Nej. Altså, jeg vil godt sige, det er en ommer, for den fire, den lå skævt. Community chest. Nej, det er overhovedet ikke community chest. Hvad snakker jeg om? Det er min. Christian. Christian. Jeg køber den, Christian. Så har vi en værd i orange, eller hvad? Ja, så kan vi lige pludselig begynde at bytte om den på handen. Okay. Lad os se, hvad laver du? Monopoly manden omvendt. Hvad gør den munden? Oh my god. You can buy this property. What do you want to do? Så den tager en random. Ja, yeah, som ikke er købt endnu. Det var en gul. Du har jeg en gul. Du har en gul. Jeg har en gul. Vi har alle sammen. Jeg har ikke nogen gul. Kasper, vi kan lave sådan en byttehandel, hvor jeg får en gul, du får en orange. Eller hvad? Jamen, jeg mangler stadigvæk den sidste gul. Ja, ja. Altså, vi kunne jo også bytte en orange for en rød. Vi kan også bytte, ja, ja. Så kan vi bare holde Kasper udenfor på den måde. Kasper! Jeg ved ikke om Christian, du så altså, jeg ved godt, du godt kan lide din ejendom, men hvis vi skal videre, så må du gerne trykke. Jamen nu sidder jeg lige og tænker på, om jeg vil bytte med Mads. Nå. Ja, så må vi se, om jeg gider at bytte med dig. Jeg synes ikke, du skal bytte med ham. Så du vil ikke bytte, eller hvad? Kan du huske, hvordan du virkelig fuckede mig op sidste gang? Bare fordi du sagde, åh, kan du ikke nok give mig det her, Mads? Og så gav jeg det, og så... Jeg hjalp dig! Du hjalp mig ikke skidt, det gør jeg ikke. Åh, nej, det var en forkert. Tak i dag. Jeg vil ikke mene, at man skal hjælpe hinanden i det her spil. Vel, hold nu op. Jeg kan også godt huske, at Morten han snød Kasper til en byttehandel. Og så... Ja, og så indrømmer han det. Og så siger Morten bare, nej, det gider jeg ikke. Jeg gider ikke bytte det. Og den anden handel, jeg allerede sådan havde... Du vil have den der. Det ved jeg ikke, om jeg vil have. Jeg kan ikke huske, hvor meget... En gul, den er faktisk god, men... Du kan bare trykke, du kan jo godt trykke min, uden det, at du behøver at vælge dem. Bare lige for at se forskellen. Du skal trykke. Sådan her. Eller, tryk på den. Sådan her. Ja. Vi kan også gøre det omvendt, så du får den orange. Vi kan også bare lade være med at handle, altså, godt. Ja, jeg venter lige lidt, desværre. Jeg tror så, at halvdelen af den sidste video, det var bare handel mellem dig og Morten. Ja, det var bare så dumt, man. Hey, min tur! Bussen, nej! Bussen! Nej, det er så tageligt! Hvor kører bussen hen, Christian? Hvor kører bussen hen i dag? Den kører til nummer... jeg kan ikke... Oh, pis. nej, vent. Den kører til nummer 1. Der er ikke nogen, der har den. Så, oh ja tak. Så har jeg lige to af de lille allerede. Oh my god. Har I godt set den der bar, der kommer op i toppen? If you get a 10, you will have a second yellow. Ja. Slå 10! Nå, det var 12. Så hvis den slår, hvad? Det er fordi, der står nogle gange nogle tips op i hjørnet. For eksempel, der stod der ved Christian, at jeg skulle, at jeg havde hans sidste røde. Jeg havde den sidste røde, han manglede. Nåååå, okay. Ja, så står der for eksempel, if you get a 2, you will have a second yellow. Det gør du så ikke. Kasper. Monopoly. Jeg tager den en random. Nej, jeg får penge. Okay. Så rykker den hen til en tom ejendom. Ja. Hvorfor køber du den, Kasper? Jeg vil have den. Du vil da ikke have den sidste gang. Hva? Nej, det var fordi du ville købe den. Ja, kan vi komme videre, eller hvad? Nej, jeg skal lige opgradere. Jeg skal lige se, om jeg kan købe den. Jeg kan bare ikke gøre det. Hvorfor giver du det? Det er fordi du er dårlig. Kan vi ikke bare køre videre? Se nu stille! Hvis du trykker N, så tror jeg, du får det hus, som det er, du helst vil have. Så kan du selv bestemme hus. Hvis du trykker N på keyboard. N. Kasper, gå færdig! Kasper, gå færdig! Nej, jeg har 200. 12 år. Sådan.
tolv. Der er ingen anelse om, hvor jeg havner hen lige nu. Lad os se. Ej, det er... Bip. Lad os gå og bip på nogle penge af Michael. Wow, jeg har et lige tal. Hvad sker der? Your time has come. Det kan vi hurtigt gøre noget ved. Du skal bare lige så lavt nok. Bussen! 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 Land på min. Du kan rykke et spil, eller syv spil. Hvad? Move 1. Lyders, der kan du se. Nå, okay, så man kan, det er ikke sådan, at helt sæt kan vælge. Nå, man kan ikke. Så har du alle de grønne på min. Du tager dem med. Ja. Hov, Åh, oh, den gør altså også ondt, den der. Den gør ondt, den der, hvis den lander på den. Excellent. Det gør det i hvert fald. Det gør meget ondt. Det gør back, og så... Done. Har jeg også lidt penge? Nej, 100. Okay, godt, mand. Fantastisk. Fængsel! Kan du ikke så vej? Det er gerne i fængsel. Hvor er I på en af mine? Nej! Eller også er det andet på den ene, jeg ikke har. Ja, den er fri. Nej, den eneste, jeg ikke har. Ej, så skal jeg til at handle med ham, mand. Man gider bare ikke handle med Kasper. Jeg gider ikke handle med Kasper. Hvorfor ikke? Jeg er da en god handler. Jeg kan handle med dig, nej. Der er bare et halvt år. Jeg glæder mig bare lige om lidt, så kunne du falde lidt. Kasper er sådan en, Kasper, du står sådan inde i Rema eller Netto, bare sådan lidt, hvis du, jeg får den her vare, så får du en sko, du får min sko, og hvis så jeg... Bussen! Hey, det er en fin handel. Igen. Og den står på hovedet. Er det en god ting? Ja, det er ekstra godt. Det er lige meget, om den står på hovedet eller... Er nogen, der har træer dernede? Den orange dernede, det er der ikke vel? Den orange dernede. Nummer 3 er den. Nej, det er der ikke nogen. Ellers ville den enten være... Men det er der kan forskel mellem lilla og den der mærkelige... Ja, så vil den nemlig... Jamen, nu køber der bare lige... Den der. Den gule! Nu har vi alle sammen... Så har vi da noget for halvt. Der har vi en gule. Jeg mangler masse skule også. Nu har jeg mangler min gule. Men Christian, han mangler din lyserøde, skal du tænke på. Jeg hader det her minefelt, jeg skal igennem nu. Det er dig. 200! Og jeg skal betale Krøs. Ja, du skal betale mig 2 millioner! 2 millioner! Ej, kan vi ikke snakke lidt om prisen, altså? Jeg synes simpelthen, det bliver for dyrt. 1,5 million. Kom nu, jeg har en barn, der skal have sådan en cornflakes. Ej, nu har du ikke lige talt mere, Bip. Så køber jeg. Kan jeg så ikke sige... Ej, jeg rammer på en af jeres nu, det kan jeg bare forudse lige. Jeg kan se ud i fremtiden. Ej, jeg vil sige, det her det er også mere fair, end da det var, vi spillede sammen med Morten. Der gik det godt nok helt vildt på Morten, altså han fik det... Bussen! Så kunne du rykke 6 eller 12. Ja, eller... Jeg kunne ikke bruge bus. Nå? Det er fordi, du rullede en dobbelt eller sådan noget. Ja, jeg tror også, det er fordi, det er dobbelt. Åh, det er mig! Betal mig penge! Det er mærkeligt, jeg ikke måtte bruge. Det er fordi, du rullede dobbelt. Ja. Det er fordi, du fik en dobbelt-lop. Dobbelt-lop. Ja. Dobbelt-lop på en dobbelt-lop. Busse! Dobbelt igen! Dobbelt igen! En dobbelt-dobbelt. Betal dig selv. Okay. Dobbelt-trouble. Double trouble wobble. Maybe it's time to manage your portfolio. Er der virkelig ikke flere ting, man kan købe på stedet nu? Ja, jo, der er stadig nogle lyseblå. Jeg kom da ikke hen til en eller anden. Hvis du ruller dobbelt igen, så ruller du fængsel. Når du ruller dobbelt, ikke også, så bliver det... Nej, så tager på i fængsel igen. Ja. Illegal. Nej, det er godt. Bare tryk skip, hvis det går lidt hurtigt. Home sweet home. Have you thought about upgrading? Min tur. Jeg tror ikke, jeg rammer på nogen af os. Smart bankrupt players sometimes have to give up. Ja! Yeah! Sådan! Ja, jeg kommer ind til en avenue. Er der ikke nogen, der har? Jeg har en selv! Ja! Sådan. Jeg fik en af 2 millioner. Du mangler stadig en, ja. Ja, den har Bip.
Den har bip, ja. Bip, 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 bip. Betal Christian penge. Ej, 25 millioner, ja tak. Nu skal jeg passe på med mine penge. Nu må I godt give mig et lille økonomisk indskud. Kom så, Kasper. Slå en toer. Han kan ikke slå en toer med tre terninger. Kan da godt. Dobbelt, man. Nu har man lige dobbelt penge. Jeg vil ikke have dobbelt mere. Dobbelt er dårlig. Oh my god, det er så sjovt. Fængsel. Betal 7.000. Yay, tak. Tak skal du have, Kasper. Velbekomme, det var jeres første skave. Tak. Så kun et halvt år for sent, men... dobbelt igen! Nej, jeg vil ikke dobbelt! Og du skal betale Christian penge. Nej! Det er mig. Yay! Jeg havde det! Kom så. Hvad for 10 millioner? Rul dice. Ja. Det er lige en tredje gang. Nej! Okay, så er det manden. Monopoly manden. Du kommer derhen. Vil du købe den? Den er til salg. Den koster 20. Oh, det er den det er... Den koster 200. Du kan også bare lave den auktion. Den skal have Christian af. Jamen, du har... Så laver auktion. Hvis det er. Det er fint. Det kan jeg godt leve med. Du vil kun have 4 til overs, hvis det er du, hvis du tager imod. Ja. Du køber den. What? Så skal du jo næsten sælge noget, Kasper. Det er dumt. Eller også, så skal vi være rent, så vi rigtig uheldige at lander på noget af hans nu. Ja, det håber jeg ikke. Det tror jeg ikke gør. Bus! Busen! Du burde bare... Problemet er, okay, jeg vil rigtig gerne kunne se, hvor jeg skulle hen lige nu. Men det er lige meget, fordi hvis jeg vælger 5'eren eller 4'eren, så ved jeg, så rammer jeg på en af mine egne. Ja, så det burde du da. Dejligt. Dejligt lækkert, lækkert. Okay, skal jeg bare rulle nu? Skal vi rulle dig? Bus! Nej! 8! Ja, den er jeg! Måske. Nej, den er jeg. Nå, dammit. Bum bang! Kasper. Hold kæft, jeg håber, du lander på et eller andet, hvor du skal betale en af os. Det gør jeg sikkert. Det gør jeg helt sikkert. Monopoly manden! Vil du gå 7 frem? Eller vil du gå? Nå. Okay. Du kom i... Hvad skal du komme i mål der? Køb den. Du kan købe den der. Du kan købe, så har du 3 af dem. En auktion. Kasper, seriøst, det er dumt. Du er lige kommet om... Ja, han kommer risikerer at ramme på en af vores nu, hvis han gør det. Du tænker på, at jeg alligevel så lidt penge. Kasper. Det er fandme i orden, Kasper. Tænker du dig om? Det er gamble, ja, det respekterer jeg. Det er gamble. Respekterer du gambling? Ja, bare kør for hårdt på motorvejen. Så rammer jeg ikke på nogen af jeres. Du er perfekt til det. Det gjorde også før på den der, tror jeg, så lander jeg på spørgsmålstegn. Ja, det gjorde jeg nemlig sidst også. Go to jail. Dammit. For 4. gang eller sådan noget. Er der det der 3. gang? Ja, hvem tæller? 3. gang. Det er lige meget. Jeg kommer ikke til Kaspers nu, så nu er der større chance for, at Kasper han... Skal du hvad der står med mig? Så er der ikke også noget med mig. Kom så, Bip. Okay. 5'er. Jeg skal til at betale Christian nogle penge. Ellers det kan det er Christian. Ja, det gør du. When the board is full of houses and hotels, staying in prison can be... 20 millioner, jeg takker. Oh, fuck. Kom så, Kasper! Kom så! Ja, vi glæder os til at se det der. Det glæder jeg mig meget til at se det her. Jeg kan altid sælge nogle af mine ting. Jeg har stadigvæk min... Dobbel! Så kan du ikke vælge at sælge det. Lander på 19 heldige. Men jeg skal rulle igen jo. Ja, okay, det er rigtigt nok. Nej. Du skal rulle i det farlige kvarter. Home sweet home. Have you thought about upgrading? Nej! Han har tænkt på at opgradere. Han har bare grund til det. Dobbelt, er det min? Du skal betale mig, yes. Og du skal i hvert fald betale mere end 4. Det er Mads med hatten. Men det er fint nok, fordi jeg har hvor er hende der? Okay, sådan. Nu kan du købe det. Hvad var det ikke? Nu kan du betale. Du er solgt lige en hel... Prøv at tænke, hvis dem, der boede i det der hus, du tænkte bare, at vi er en skrotter. Ja, de er bare smidt ud. Jeg har aldrig penge, det er på glas. Du kommer bare med bunddøser. Bunddøser lige i huset. Fængsel, fængsel. Land på min igen. Well, fængsel! Yes! Fængsel! Jeg vil gerne i fængsel, tak! Er
Er det kun mig, der er ude nu, eller hvad er det? Ja, det er, så du kan godt lige... Men nu vil du gerne ramme min. Og Kasper, Christian har den sidste brune. Let's roll the dice. Let's roll the dice. 7. Hvor mange gange må man slå? Må man slå kun én gang? Der er 3 forsøg til det. It's your turn. Lad os lige se, om der står et rigtig godt tip, eller det er bare et dårligt tip, der kommer. Lad være med at lande på Kaspers. du lander på din egen nu. Ja, du kom i mål. Hvorfor gjorde du det? Det var fordi, der er ikke tænkt til min nogen steder. Would you like to invest? Hey. Og er I klar? Lever livet farligt? Nej, Kasper. Shake the dice and see what the future holds for you. Men hvis du ikke kommer ud, Kasper, så risikerer du, at du skal betale jo. Gør du ikke? Jamen det gør jeg. Man skal betale de 50, når man... Så er det ikke så godt, hvis da man ikke har særlig mange penge, man ryger i fængsel. I wish you luck. Heldigvis har du nok, Kasper. Oh, double trouble. Oh, hvem er det? Er det? Jeg tror det er det parkeringen. Er det? Ja, det er. Damn. Gratis parkering for din. Hvad er det overhovedet? Er det sådan en brandslukker du har eller hvad? Ja, vi bare den sidste røde, man er pisse. Har du hørt det? Har jeg godt fortalt dig det? Jeg har den sidste røde. Skal du have en orange? Jeg skal bare have en Monopoly man. Skal du have den orange? Jeg skal have den her, lyseblå. This property is too expensive. Og jeg blev undsat på auktion, fordi jeg har ikke råd til den. Det er kun Christian, der kan få den stort set. Kom så, Christian, nej! Ja, værsgo! Ja, så kan jeg kun give den til dig. Det er, hvad den er værd alligevel. Du betaler 21. Nej, jeg betaler 21. Du betaler 21 mere for den. Det er jo dumt. Det er fuldstændig lige meget. Men det behøver du jo ikke. Nej, det ved jeg godt. Du gør det alligevel. Ja, ja. Så vil det hurtigt overstå den auktion der. Det er jo masser af penge. Flashe lige med pengene der. Ja, ja. Kasper! Kasper vil gerne ud af fængslet. Nej, jeg vil ikke. Jeg har fundet nogle gode venner herinde. Jeg har det så godt der. Monopoly-manden. Men er der flere? Ja, det gør jeg. Salary! Okay, der er en mere her. Og det er den der, som jeg... Der har den anden jo. Ja. Yes! Bye. Nu går det ud. Sådan. Så skal I 10 gange fylde løbet, hvis I lander på en af dem. Ja, det er ikke så slemt. Det er kun 120, hvis det er... Nu er jeg sikkert... Hvor mange er der tilbage? Nå. Monopoly mand. Jeg tror ikke, det er. Jeg tror ikke, det er. Okay. Nå, jeg ejer den der. Så nu lander man på... På tilfældig... Eller hvad? Let's roll the dice. En runde til. Altså mit problem det er, om i slutningen, der har jeg ikke nogen ejendom overhovedet. Nej. Nu skal du ud, Kasper. Du har et kort, Kasper. Du har et kort. Ja! Nej, hvorfor betaler du? Du havde et kort, jo. Jeg kunne ikke have annulleret. Nej, Kasper. Jeg skal have 14. Jeg kunne ikke... Ej, hvor åndssvagt. Jeg kunne ikke annulleret det. Du skulle trykke på space. Ja. Nej. Det stod der. Ja, men jeg kunne ikke annullere det. Jeg havde trykket på enter, og så, eller trykket på enter. Jeg prøvede at annullere enter. Nej. Ja, det var dumt. Ja! Your time has come. Jeg har flere penge dig, Kasper. Jeg har en million mere end dig. Boost! Booster svært. Jeg kan vælge 5'eren. 5, 1 eller 6. Bare tag 1'eren. Vi tager 5'eren. Nå. Tag den. Ej, jeg skal ikke. Hvad er det for en doktor, som det vil have 50 millioner? Det er en syg doktor. Det er en psykolog. Ja. Okay. Altså, sådan er det. De har hævet kontingent nede i golfklubben, ikke? Han skal jo tjene penge på en eller anden måde. Nej, hvad? Jeg troede ikke, den var købt! Nej, det var den! Nej, hvor dumt, jeg tager den. Nu er 0. Nu er 0 for konsolen. Hvorfor tog du den? Jeg troede ikke, der var nogen, der havde den. Monopoly man. Men jeg tror ikke, der er flere ejendomme, eller hvad? Nej, nu kommer du bare på en eller anden. Ja, min. Tag ind i Kasper. Giv mig nogle penge. Du har for $2. Det er 2 millioner nu.
Jeg er stadigvæk så langt bagud, så det er fint nok. Lige pt. Lige pt. Er det Mads og mig, som der har nogle bygninger, som der virkelig kan gå ondt, hvis man lader. Hvem ejer den lige foran mig? Ja. Hvem ejer den lige foran mig? Jeg ved det ikke. Og det gør jeg selv. Bare tryk enter. Nej, det er dig, Bip. Nej, det var mig. Undskyld. Okay, er klar? Ready to rumble! Are you ready to rumble? Det lander på min nu! Det er John Cena! Lander på min egen. Easy. I love what you've done to the place. Altså, jeg synes ikke, vi har særlig mange penge. Jeg synes, Christian har rigtig mange penge. Det er også fordi, jeg ikke har særlig mange ejendomme. Så, bust! Så kan du selv vælge, Kasper, hvor du vil lande. Jamen, det ved jeg jo ikke på, hvor... Hvordan gør man det? Foran dig. Ja, det står ned, og så kan du vælge. Det kan du se, hvor meget du kan bevæge dig. Du kan bare trykke 3, fordi så kommer du i fængsel. Nej, det kan du ikke. Nej. Don't give up. Persistence is the key to success. Du sagde, jeg skulle trykke... Du skal ikke gå efter, hvad han siger, du skal trykke 1. Jeg kunne ikke se, hvor man kunne rykke hen. Du stod kun 3, 2, 1. Ja, det er det antal felter, du kan rykke. Men du kan selv vælge på den måde. Jamen, der var ikke nogen andre steder, jeg kunne rykke hen. Nej, men det var fordi, det var det, du slog. Du slog jo en 1 og en 2, og så kan du rykke en felt, 2 felter eller sammenlagt. Ja, okay. Det er faktisk en ret sjov regel. Dobbelt! Woop woop! Rejsparkering! Now's a good time to think about your next move. 7! Og en bus! Du kan bare rykke en, Christian, det er godt. Ja, for det er min egen jo. Det er godt, du kan hjælpe ham. Ja, jeg hjælper. Ja, men jeg har også selv styr på det, fordi nu har jeg rullet bussen så mange gange, at jeg har styr på, hvordan det ser ud. Da det var, jeg sagde det til dig, Kasper, der troede jeg faktisk, at du ville komme i fængsel, og det kunne du jo godt lide. Så det troede jeg også, at det kun man ikke kunne. Du skal rykke. Jeg tager en femmer. Hvis du tager en 6, så ryger du også ind på din egen. Have you thought about upgrading? Oh, ja. Men du kan ikke opgradere alligevel. Nej, jeg kan bare kigge på dem. Kigge på min flotte hus. Vil du ikke til at betale mig nogle penge, Kasper? Please. 2 år end i dig. Han kommer til at betale dig nu! Oh, damn! Der var også en 3'er. Åh, fint. Så er jeg tabt. You must pay this. Du er ikke tabt. Rullede han ikke en 3'er? Money. Na. Jeg skal stadig betale lidt penge. Sådan. Tak, Kasper. Du kan også købe det der. Nej, du er ikke nok. Okay. Altså, jeg får en smule penge nu. Ja! Ja, så lander du på hans nu, det ved du godt, ikke? Ja, så skal jeg til at betale. Okay. Tak, Kasper. Velbekomme, Skas. Du kunne også bare have spurgt Christian, om han ville give nogle penge, men... Han vil have en gul af mig. Eller en brun. Eller en brun. Eller en lyserø. Altså, It's your turn. Vi har også alle sammen... Er det ikke sjovt, vi har alle sammen sådan en lyseblå? Den der, helt lyseblå en. Det vil sige, når man ruller dobbelt, så rykker man dobleren. Ja, så bruger man slet ikke den. Og så bliver den røde terning ikke brugt. Nej. Ja. Din egen, Kasper. Det er dejligt. Ja. jeg ved ikke, hvad jeg skal bytte med... jeg kan godt fornemme, at jeg skal bytte med... bytte med Christian, vil jeg næsten sige. Vil du bytte med mig? Hvad vil du bytte med mig? Du har den gule, der gerne vil have. Altså, for 100.000 vil jeg godt købe den. Brune er der, Kasper. For 100.000 dukker der mange millioner. det lyder faktisk ikke som... 100.000, siger du? Ja, 100 millioner. Nå, okay. Ja. If there's demand, there will be an offer. Det er kun 60 hver. Damn. Okay, det er en handel, der ved noget. Nu skal bare et tak op. Du kan også give dit kort, men du kan komme ud af fængslet til ham, hvis det er. Bare 101, please. 101. Det. Okay, Mads siger 101. Men så gider jeg ikke. Sådan. Deal. Er no deal. Ja, så tror jeg, den er låst. What's your offer?
Det er det, som Morten han slog mig, når jeg blev så pist. Så fik jeg et sæt, og det kan godt være, at det bare er det brune, men jeg skal nok få det til at virke. Det er som om, det virker ikke helt dem penge. Du gav ham slet ikke nogen penge. Jo, jeg gav. Jo, for jeg havde 800. Jeg fik. Jamen, fik du dem? Jeg fik dem, ja. Ja, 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 fordi han havde kun 200, eller... Ja. Jeg havde kun 80. Han har fået penge. Nå, okay, jeg tror. Kan du få lidt flere penge af mig? Jeg fik en tur mere, fordi jeg ville have dem. Jeg skal lige... Christian, nu snakker du om, du ikke ejer særlig meget. Jeg synes faktisk, du er en del, altså. Jamen, jeg skal finde ud af, hvordan... Hvad er det for nogle sorte nogen, jeg har? Det er dem der tanks... Nej, dem der togstationer. Åh, ja, dem har Christian jo også. Han mangler kun en på den. Ja. Ja, den gør altså også ondt, hvis man lander på den, når man kommer så langt i skænden. Når man virkelig mangler penge. Ja, præcis. Sådan! Hvordan, Christian? Åh, sorry. Jeg er lige virket hele spillet nu nærmest. Nej, hvad med det? Eller du kan bare trykke end, så kommer du til slutningen af spillet, og så vinder du. En bus! Er det ikke bare skimt? Ja. Advance the nearest railroad. If unknown, you may buy the bank. Won't pay owner twice the rental to which they are otherwise entitled. Og det er Kaspers, og han ejer tre af dem i forvejen. Så du kommer af med mange penge nu. Ja. Det var lige alle de penge, du fik over start. Det var lige det. Ja, præcis. Okay. Jeg kan godt lide at give. Jeg tør næsten ikke købe noget. Jeg vil gerne have opgraderet min hus, men det tør jeg ikke. Det kan du godt nu. Det kan også have været 200. 100? Det koster 200, men... Dobbelt! Jeg risikerer stadig at ramme en af jeres. Hvad laver du? Det er ikke du dig, jeg trykker på det. Nej. Det er dig. Hvad skal jeg? Oh my god, er spillet gået i... Er det... Det er ikke min. Tryk på escape. Ja, tryk på... Nej, tryk på den der pi... Den der over... Slip knap. Ja, slip knap. Delete. Ej, delete. Det er det, jeg prøver på. Jeg kan ikke gøre noget. Kasper, han synes simpelthen, han var ved at tabe. Han fornemte, han var ved at... Jamen, jeg kan ikke gøre noget. Hvad er den gør? Jeg kan ud. Nå, men jeg kan også se, at der er ikke noget, så spillet er gået koks. Skal vi prøve at lukke den ned? Hvis der den gemmer, siger du, den gemmer spillet? Ja, det gør den. Nå, men så kan vi prøve at lukke den ned og starte det op igen. Eller du kan prøve at lukke den ned, og så kan vi se, om vi bare bliver smidt ud nu. Connection to new host. Dammit! Fabrizio! Sådan der! Det var da mærkeligt, den gjorde det. Vi må hellere lige... Fabrico, han er taget over, mand! Jeg tror bare, vi forlader spillet. Det er nok bedst. Det er sådan, vi spiller mod Fabrizio. Nå, for vi nåede desværre ikke at spille spillet færdigt. Men tusind tak, fordi du så med. Det er det her Monopoly Plus. Vil du blive der? Nej, nu. Den går også helt amok lige nu. På den her video. Ja, det er også derfor, jeg siger, så nu siger vi bare, det var det. Husker nej, du, det er det ikke. Vi har ikke optaget så meget. Vi har optaget 50 minutter. Ja, hvad så? Det er godt længe til sådan en video her, og så kan vi starte en ny ind og lave en ny optagelse, Kasper. Ja, okay. Det er godt. Så for en tusind tak, fordi I så med. Det her var en introduktion til Monopoly Plus. Så har I lært det. Yeah. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og jeg spiller sammen med Gaming med Kasper og ham den anden. Så... Indtil næste gang, folkens. Hej hej. Ud med far.